Adams, det er Kaptina, og velkommen til Ninja Tycoon, hvor man kan gøre det her. Det her, det her, og hvor jeg håber, at jeg stadig er mistet fedsminer, for min, den er rigtig, rigtig god. Hvor skal vi gøre det? Vi skal bygge vores egen dojo og træne vores egen ninja, og så skal vi beskytte Ninja City mod de andre ninjaer, gå ud fra. Ja, Spinjito her. Jeg tænker, det var passende, efter vi lige havde lavet noget Lego med Lego Spinjito. Men det er en ganske mindre tycoon, tror jeg. Det ser bare rimelig interessant ud. Så vi trykker den her, start production. Så vi trykker den her. What? Nu ved jeg. Touch to claim. Vi har ikke claimet vores dojo endnu. Claim dojo. Boom. You are now own the orange tycoon. Collect gold by buying more droppers. Touch the green button to start. Okay, nu har vi styr på dojo open. Der er lukket. Kings Dojo er ikke åben. Vi har gjort det. Vi er i gang nu. Og så skal vi lige beskytte Ninja City. Den er kæmpe stor. Der er faktisk rimelig mange her. Der er 1, 2, 3, 4, 5. Der er 6 spillere inde på serveren. Man kan også spille en mindre. Skal jeg selv trykke? Crap. Hvor Mikkel er. Mikkel. Jeg skal bruge Mikkel. Ja, hvor Mikkel er, når vi skal bruge ham. Nej. Jeg kigger lige den måde, så jeg skal trykke. Det er selvfølgelig kun i starten. Men stadig. Altså, hvor mange penge har vi? Nej, skal jeg herover for at se, hvor mange penge vi har? Vi har G60. Guld 60. Okay, så nu har vi 60, for vi har nogle penge. Vi har nogle penge der. Vi køber en basic fire drop. Det koster 30. Hvorfor kan jeg ikke købe den? Vi har gjort det. Vi har købt den basic fire dropper, og den kører sig selv. Sådan. Nu er der styr på det. Så det næste, vi skal købe, er en basic lightning dropper til netsum af 100 guld. 100 guld. Og så kan vi købe alt det her. Det sætter sig ret. Nej, der kommer en cykel, ninja. Hallo? Du kan dæmme alt om det. Nej. Ninja. Hvorfor har han også en Nemo-fisk med? Gå væk. Du skal slet ikke tage den der frem. Kom nu her. Står du stille 2 sekunder, mand. Kom her. Jeg er lige ved at vise mig alt sammen, hvem der er boss, og det er ikke dig. Kom. Okay, vi laver den her. Shoo. Jeg er ikke nærmest, hvad det gør. Kom ud. Den er. Kan du komme ud derfra? Der er lukket. Det står på skiltet. Der lukker den. Skal du. Kom væk. Nej. Det. Hallo. Hallo. Hvad? Shoo. Vi gjorde det. Vi er den største ninja på serveren. Okay, det kunne tyde på, at vi måske får brug for nogle væg på et eller andet tidspunkt. Lige nu har vi 249 guld lige nu. Vi skal bruge 40. Vi køber den her nu. Basic lightning dropper. Boom. Den næste, vi køber, er Black Ninja Mask. Og en basic fire dropper, den koster kun 200 guld. Den skal vi også have. Den har vi næsten nu allerede. Jeg kan trykke lidt mere på den her. Som en rigtig ninja. 369 ninja magi. Vi gør det. Easy peasy. Lav os easy. Har vi penge nok til nu? Vi skal bruge 50 penge. Yes. Nu har vi det. Vi klipper på den her. Og basic fire dropper 2. Vi har gjort det. Hvis der er noget, vi vælger at se nu, så er det bananer, så er det moneter, så er det penge på kontoen. Det kan vi godt lide. Allow other players in. Stort nej. Allow other players to use cosmetics. Stort nej også. Allow other players to take weapon. Også kæmpe nej herfra. Vi kunne godt sige allow other players in. De kan jo lige nu kan de jo bare vade ind. De kan bare vade ind i ninjabyen her. Jeg kan ikke gøre noget alligevel. De kan bare vade ind og se ham der er vandfald. Orange Tycoon. De andre også deres andre i hvert fald. Jeg troede lige, det var mig, der var noget særligt. Det var det overhovedet ikke. Men jeg har nu 200. Vi vælter os i penge nu. Vi vælter os i moneter. Vi kan købe. Jeg ved ikke, hvad det der er. Shurikens 240 guld. Jeg skal købe den bare for at se, hvad det er. Det er kastestjerner. Ninja, kom gen. 369 Ninja Magi. Se, det var den samme for før. Okay, det kommer han til at fortryde. Nu er han ved en krig med Kopkin. Af en eller anden årsag, så er jeg kommet på hans liste. Men hvad han ikke ved er, at han også er på min liste. Og det betyder, at vi kører den her. Og så må vi hellere. Han er den orange tycoon. Hvor er han? Han er længst muligt væk fra mig. Nej, det er mig, der er den orange tycoon. Slap af, han er en gul tycoon. Han er lige derovre. Prøv at se, han har den der kæmpe dojo. Det er totalt snyd. Jeg vil også. Vi kunne da være venner. Vi kunne da være venner, mand. Okay, vi har mange penge af. Nu vi er nødt til at få nogle droppers. Så skal vi have nogle væg. Og så skal vi sørge for, at han ikke kan komme ind og gøre det ondt. Og så skal vi vise, hvem der er boss. Nu kører vi den der force dropper. Ja, baby. Vi har gjort det. Hvis der er noget, vi har nu, så er det droppers. Hvis der er noget, vi har nu, så er det droppers i hvert fald. Klik. Hvor er Mikkel henne? Vi skal bruge Mikkel. Hvorfor er Mikkel ikke, når vi skal bruge ham? Det er helt vildt, jeg ser det.
stråde vi har nu, så er det over 1000 penge. Og Derek kommer igen her. Han kan tydeligvis ikke forstå, at Kim siger nej, så betyder nej. Derek, nej, blev han sagt. Har han skrevet noget? Nej. Nej, nej, nej. Det er Kim Kim sagde nej. Kim Kim sagde nej. Gå den her. Sådan, er du bange nu? Dammit! Det tæller ikke. Jeg var ikke klar eller noget som helst. Vi har købt et eller andet. Jeg ved ikke, hvad vi har købt. Jeg har gemt nu der. Smart. Hvor fanden så hurtig også? Jeg vil også være hurtig. Kom her, Basman. Okay, hvis der er noget, vi kører nu, så vi kan købe... Jeg vil købe et eller andet, så det ikke kan komme ind. Nej, nej, nej. Ja! Vi gjorde det. Hvordan? Giv mig de dumme svær. Kan jeg få det? Nej, det kunne vi ikke. Kan jeg vide, hvordan der spintitu gør? Gør det, at jeg får mere liv? Eller gør det... det gør jeg bare sådan noget rundt. Hvilket selvfølgelig er... wall. Det skal vi helt sikkert af. Var det den væg, vi kunne få? Jeg skal da bruge meget mere væg, det her. Dojo open. Nej, siger vi lige. Sådan. Dojo open. Nej, nu ved han, at han ikke bare kan gå ind. Der er lukket. Der er ligesom lukket. Må han ikke bare være herinde? Ja, vi har 2000 penge nu. Lad os lige købe en dropper mere her. Vi kører den her dropper. Bare så vi lige... vi har kravlet på den også. Vi har kravlet på den. Vi kunne kravle på den. Vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi får flere væg. Jeg skal have mange flere væg end den der ene. Der er ikke væg, det der. Det er jo bare en stum træ, der står med et dojo sign. Bridge detail. Den blev vi glad for. Det skete der ikke så meget ved, synes jeg. Black pontoons. What a crap. Hvad er det, vi køber? Hvad har vi lige købt der? By left detail. Front pontoons. Det blev vi glad for. Hvad er det? Se nu hvad vi får. Lige pludselig også, så har vi en stor... by chest. Hvad så? Lige pludselig har vi en stor base, vi kan komme ind i. By front pontoons. Sådan. Easy peasy lemon squeezy. Der er lukket. Vi har lukket. By front gate. Det koster 5000 guld. Hey Emil. Godt at se dig. Hey dude. Godt at se dig, men min dojo er så lukket, fordi jeg har slet ikke noget så langt endnu. Der er 2000 guld mere der. Så vi kører lige en dropper mere. Ja, baby. Tror du nok, vi gør. Vi kører en dropper mere, og så kører vi... furnace detail. Ja. Vi har dragen nu. Den er faktisk ret cool, den her tycoon. Den er faktisk meget godt skruet sammen. Det kan jeg faktisk meget godt. Okay, så vi skal have side pontoons. Det er... baby. Vi har gjort, hvor mange penge har vi? Vi har 600 nogle penge. Så vi skal køre side pontoons herovre. Så hvis der er noget, vi har nu, så er det alle de her pontoons. Dem bliver vi glade for. Så det vi skal have vægge. Jeg skal have vægge. Alle kan bare været ind i Kompkins Bix her. Alle kan bare været ind. Hvor der er wall der. Sådan. Kan vi virkelig købe 200 af de der vægge, eller? Det får alle, der hurtigt stresser af. Prøv at se her, der er alt muligt væk. Buy panels. Kan vi købe den? Det kan vi ikke. Vi skal have nogle flere penge. Buy panels. Emil, godt at se dig. Backstab ninja attack. Sådan. Velkommen til Kompkins Dojo. Det er hvad der sker. Sådan der. Nu kører vi... Vi køber skovle. Den venter vi lidt med. Pants. Ja, yeah, se nu sker der noget. Left detail. Jeg skal have flere panels. Hvor resten af den? Jeg skal også have en port her til. Den koster helt vildt meget. Porten koster helt vildt. Bare panels. Der sker der noget. Hvordan? Easy bil. Altså vi skal også have top panels. Vi skal også have top panels. Det er. Så vi kører de næste. Det kommer til at blive så dyrt det her jo. Oh my god. Ja, kan jeg komme ind her? Kan man kravle op her? Det kan være det nok, hvis vi bare kører porten nu. Snedigt. Vi kører bare porten, så han ikke kommer ind. Emil skriver, can I have access to crew? Det siger han, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad han snakker om stadigvæk. Jeg har ingen idé. Stadig ikke, når jeg spiller i hvert fald. Sådan der. Vi har, hvor mange penge har vi nu? Vi har nogle penge. Vi kører nogle flere. En upgrader. Hvorfor ikke købte upgraderen noget før? Vi skulle have købt upgraderen noget før. Det var helt vildt mange penge værd. Side weapon til 2000. Okay, han er stadig over. Nej. Der er faktisk lukket. Kompkins dojo er lukket. Hvorfor er den der bjørn på? Og en faktisk godt i t-shirt. Vi skal have guldtæppe. Sådan. Guldtæppet. Vi har købt guldtæppet. Det kan være, det tid til, at vi skal tage ned i byen og se, hvad der sker dernede. Mens vi lige tjener lidt penge. Vi gør det. Vi tager ned i byen og ser, om vi kan beskytte den mod alle de farlige. Lad os se. Byen er dier. Og han er derovre. Det har vi ikke kan lide. Det har vi hader. Han er derovre. Alle kan ikke lide ham der. Alle siger, han er dårlig. Så vi kan ikke lide ham overhovedet. Nu går vi ned i byen og ser, hvad der sker hernede. Det kan være, der er et eller andet sejl, vi kan få hernede. Det kan også være, der ikke er. Det er nok mest det sidste. Men lad os prøve at se ad, mand.
bedst, mens den gule ninja troede, han var i sikkerhed. Så angreb kom Kenan, og han tror, han er AFK. Det er det bedste, for der er et eller andet, vi kan... Kan ikke komme ind? Vind her! Jeg synes, det ikke kom den. Der er et eller andet, vi kan stjæle derinde, tror jeg nemlig. Så det ville være fedt, hvis vi kom derinde. Kan ikke bare hukke mig igennem det her? Det ville lave papir. Jeg synes, det ikke kom den. Der er et eller andet, vi kan pick op derinde. Jeg vil derind. Hallo? Se, vi kan pick et eller andet op derinde. Jeg tror, man kan stjæle fra hinanden. Det fungerer ikke, hvis ikke vi kan komme derinde jo. Måske kan man... Jeg tænker, det kan være, man kan hoppe ned oppefra. Op fra her eller på en anden måde. Nej, hvordan skal jeg komme derop? Der er ingen idé. Det kan være, man kan komme ind, hvis man kan hoppe ned op fra og komme ind på tøjet eller et eller andet. Det ved du. Lad os komme tilbage til vores tycoon. Vi kommer tilbage til vores tycoon og bygger videre på den, fordi vi kan få det ret fede tycoon. Det ser så mega godt ud, det der. Jeg vil have den der tycoon. Hvorfor har jeg ikke den? Jeg vil have den i hvert fald. Så det vi gør nu er, at nu går tilbage, så ser vi lige, hvor mange penge vi har. Og så bygger vi alle de droppers, vi overhovedet kan. Fordi når vi har alle droppersne, så begynder penge ikke at være noget problem. Så begynder bananas, monetos ikke at være noget problem. Og så kan vi... Er Emil han? Og så kan vi bare købe løs af alt muligt. Emil! Jeg tror nemlig, jeg er nødt til lige at slå dig ihjel. Sådan. Fordi man får penge, man får ninja coins. Se, vi får 10 ninja coins, hver gang vi slår nogen ihjel. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge dem til, men jeg skal da have dem. Så Emil han kan være ham, der giver mig gratis ninja coins. Eller lightning elemental upgrade. Hvor mange penge har vi? Vi har 10.000. Vi kan jo en training dummy. Kan vi ikke købe flere droppers? Jeg kunne godt tænke mig flere droppers. Der må der være flere droppers et eller andet sted. Bare second conveyor, nu sker der med noget. Altså alle de røde, det er dem, der giver penge. Okay, den skal være earth dropperen. Den skal vi blive glad for. Basic ting dropperen. Det går også helt sikkert af. Og så har vi ikke flere penge. Så plus 10 guld. Okay, så det var det, vi kunne købe lige nu. Jeg tænker, at nu bør vi vælte os i penge. Hvis der er noget, vi kommer til at gøre nu, så er det vælte os i monetos. Det er det særligt, hvis vi købte en Wu Dragon Dropper. Jeg vil se den. Wu Dragon Dropperen. Er I klar? Hvis der er noget, det der dropper, så er det Wu Dragons. Og prøv lige at droppe noget. Hvis du lige droppede et eller andet, så kunne... Hallo? Kan du droppe noget, spil? Jeg synes ikke, den dropper noget. Der står plus 4.000 guld der. Prøv lige, har du droppet noget? Yes. Har den gjort noget? Jeg føler ikke, du har været penge, det værd. Okay, den er den. Prøv at se. Jeg ved ikke, hvad for nogen der er, der er dens. Men den giver gode penge. Den giver gode monitor til os. Nu kører vi ice dropperen. Kører vi earth dropperen. Plus 2.000 guld. Står der det? Jesus Christ. Den her giver plus 10 guld. Den giver plus 1.200 guld. Den ligger plus 2.000 guld. Okay, så var det overhovedet ikke penge værd at købe den der. Det skal I ikke købe. I skal ikke købe den. Det er overhovedet ikke penge værd, fordi den der giver meget bedre. Jesus Christ. Prøv at se, hvor mange monetos vi vælter os i nu. Okay, en hard dropper. Den bliver vi glad for. Prøv at se, hvor mange penge den her så dropper til os. Den giver os nettesum af 2.500 guld. Lige så snart vi får en upgrade her på, ikke? Så bliver det rigtig godt. Hey, der er gratis points over. Kom her, Emil. Skal jeg... Giv mig dine points, mand. Giv mig dine gratis ninja points. Jeg ved ikke. Sådan. Cool Mikkel Brøndby. Mikkel Gro Brøndby. Yes. Vi gjorde det. Nu har vi 60 ninja coins. Ingen om, hvad vi kan bruge dem til. Kan vi måske ind i menuen købe et eller andet for dem? Shop. Ninja coins. Ninja coins can unlock your new cosmetics and items. Okay, fedt. Fedt, mander. Det vil jeg gerne... Nå, det ved jeg ikke. Der ved jeg ikke noget. Vi har købt den der i hvert fald nu for en fejl. Så det er vi rigtig glade for. Så mange penge vi har nu. Vi har så mange penge. Okay, så kommer vi altså til at lave den der færdig rimelig hurtigt. Vi skal have titan dropper. Er der ikke snart en upgrade her? Sådan. Elemental upgrader. Den, vi har allerede brugt vores penge. Kan vi købe den nu? Nej. 3 teknik, ninja magi. Sådan. Jeg sagde det. Det var en dårlig plan. Kan vi ikke køre den? Kan vi køre den, hvis vi lige... Sådan. Nu kan vi godt køre den. Gimme. Det er gjort det. Upgrader. Fordi den der upgrader kommer til at upgrade jer helt vildt meget. Vi kommer til at vælte os i monetos nu. Det er stensikkert i hvert fald. Den her tycoon er mega fed. Hvorfor ikke spille den der før? Wood wall. Nu skal vi have de åndsvage vægge her. Nu finder vi altså ikke noget mere. Vi kører corner walls. Vi skal have så mange vægge nu. Vi kommer... Vinduer! Vind til 4.000 guld. Det hedder billigt. Så skal vi da helt sikkert af.
Giv mig nogle flere. Giv mig nogle flere af dem, mand. 6.000 guld for dem der. Det bliver jeg også glad for. Det er så dyrt, det her. Alt er så dyrt. Alt bliver så dyrt. Okay, vi laver en Comkeen Army her senere. Så når vi er færdige, så kunne vi lave en Comkeen Army, hvor alle får lov til at... Front gate. Yeah! Hvor alle kan få lov til at bruge mine ting. Sådan åbner vi op, for at de kan komme ind og bruge alt mit stof. En chest skal vi helt sikkert også have. Åh ja, chest med alt muligt stof i. Den bliver vi helt sikkert også glade for. Lad os se, hvor mange... Vi har masser af penge. Vi har mega mange penge. Vi har købt den her også, mand. Nu kan vi ikke købe mere, der giver penge. Vi har alt det, der giver penge nu. Umiddelbart. Alright. Så er det bare at købe alt det her. Hvor mange penge har vi? Vi har 45.000. Okay, så hvis vi køber alt... Vi starter med vægtene. Vi starter med vægtene. Giv mig den der. Vinduer til 3.000 penge. Det bliver vi glade for. 60.000 penge for en kasse. Oh my god. Vi er klar nu. Til at vælge, hvad for en farve ninja vi godt kunne tænke os at være. Og vi er egentlig den orange ninja. Men jeg tror, den sorte vil passe rigtig godt til Comkeens outfit i dag. Åh ja, baby. Vi har den almindelige. Vi har den Spinjito-ting. Vi har dem her. Jeg ved ikke. Ja, de er sikkert helt gode. Jeg har en healing potion, som jeg ikke synes virker. Fordi jeg synes ikke, jeg har fået lavet healing af den. Vi har den her. Og så har vi den her. Som jeg tror, den gør det. At jeg kommer tilbage til min base, uanset hvor jeg er henne. Fordi jeg kan ikke helt se, hvordan den virker. Okay, nu går vi hen sammen her. Hey, basmand. Hey, rask, godt at se dig. Det er det, den gør. Det er det, den gør, Spinjitoen. Okay. Prøv lige at komme her. Jeg har et grønt svær, jeg skal lige se, hvor godt det er. Det er okay. Det er okay. Ikke fantastisk. Jeg var lige ved at få dem begge to, men det virker ikke helt så godt, som man kunne have forventet. Men vi er klar til at bygge næste etage. Jeg har bygget helt underetagen. Jeg har bygget helt underetagen, fordi jeg er sindssyg til det her spil. Og nu kan vi købe næste etage. Vi skal lige have nogle penge. Vi skal lige have nogle monetos. Vi skal have nogle bananer. Hvor mange penge har vi nu? I kan ikke komme herind. Der er lukket. Comkeens Dojo er lukket. Det vil bare lige sige. Vi har 213... Hallo, Comkeens Dojo var lukket. Hvad sker der? Hvorfor? Hvordan kan du komme ind? Syv. Du kan ikke tage mit stof. Det har jeg slået fra. Sådan. Syv. Sådan, vi gjorde det. Okay, så det vi gør nu er, at vi tager lige sidste penge. Og så går vi op, og så kører vi trappen til næste etage. Og så kører vi konvejeren derop. Fordi jeg ved ikke, hvordan de kommer ind i mit base. Hvad er det for lyd? Hvordan kommer de ind i mit base? Stas. Men mindre, det kan være, de kan komme herop på en eller anden måde. Det er nok det, de kan, tror jeg ikke. Jeg er i hvert fald i krig med alle sammen lige nu. Vi kører conveyor system, det er vi rigtig glade for. Vi kører basic water dropper til nettesum af 40.000. Den giver plus 10 guld. Hvad med de andre, der gav plus 200.000 guld nedenunder? Den her, den giver plus for meget. 10 guld. Det er jo helt vildt lidt, er det ikke? Jeg tror, det er helt vildt lidt. Nej. Okay, prøv at se. Vi er nødt til at finde ud af, hvordan de kommer ind i min base. Det synes som om, de har fundet en eller anden hemmelig vej ind. Hallo? I ikke kom den her vej. Det her, det er Derek jo. Det er Derek. Det er vores fjende nummer 1. Vores monsterfjende. Kom her tilbage. Hvor er du hen? Kom her. Hvor skal du hen? Du kan ikke komme her. Derek! Krig. Sådan. Yes! Vi fik ham. Godt nok var der en af mine egne venner, der døde. Men vi fik ham. Vi fik Derek. Det er det vigtigste. Okay, lad os prøve at se. Får vi flere penge nu, eller hvad? Det er svært lige at vurdere. Jeg tror måske, vi får lidt flere penge, end vi fik før. Det er bare... Den her trappe fylder. Der var nogle af dem her, der bare gav plus. Prøv at se den der. Plus 2.000 guld. Hvorfor giver dem, vi har heroppe, så kun... De koster helt meget, og de giver kun plus 10 guld. That's not... Det er ikke særlig meget. Det er virkelig ikke særlig meget. Vi kører den her nu. Plus 10 guld også. Plus 10 guld også, så kører den. Den koster kun 100.000. Basic energy dropper. Plus 10... Nej. Sådan. Grøn svær. Yes. Vi er helt vildt gode til at være en ninja. Det må man bare sige. Vi kan... Næste er en water dispenser til 120.000 penge. Vi skal have alle dem, der giver pengene. Fordi det er sådan, man tjener penge. Det er sådan, man vinder de her tycoons. Køb altid det, der giver pengene først. Og så kontrer dig om alt det andet bagefter. For så kan du altid vise dem, hvem der er boss bagefter, når du har alle monetersne. Der var lige 200.000, der kom ind der. Okay, vi er nødt til at finde ud af, hvordan I kommer ind. Derek er tilbage igen. Kom her, Derek. Han har et rødt svær nu. Er det godt? Det er muligvis godt, fordi jeg døde i hvert fald. Og hvis der er noget, jeg ikke plejer at gøre, så er det dø. Han kan selvfølgelig komme op på taget, fordi han har den der... Han kan hoppe med. Okay. Lad os skynde os at få det grønne svær. Vi skal først have masken på, så han ikke kan genkende mig. Og så er det grønne svær. Sådan. Så er vi glad. Og så skal vi have den der. Den bliver vi også glad for. Og den.
Hvor er den? Han er ikke derude. Han er sikkert ovenpå, tror jeg ikke. Han er sikkert ovenpå. Åh, jeg kan ikke lide det. Jeg kan virkelig ikke lide det. Lad os lige tage nogle flere penge med ovenpå. Tag nogle flere penge med op. Og vi skal have flere droppers. Vi skal have flere droppers. Vi skal have alle droppersne. Hvis der er noget, vi mangler, så er det alle droppersne i den her Tycoon. Den her koster 120.000. Hov, vi har 600.000. Vi har okay mange penge faktisk. En hans dropper. Sådan den her. Og gør den der. Åh nej, se du der. Jeg bruger den her. 369 NBG. Okay, den jeg kommer ikke tilbage. Jeg kommer bare lidt væk fra der, hvor jeg var. Se, han vader bare ind der. Det er vildt, jeg ser det. Okay. Hvad han ikke ved er, at jeg ved, han er der. Han ved ikke, at jeg ved, han ikke ved, at jeg ved, han ikke ved, at jeg ved, han er der. Så der er det. Så der er det. Nu skal vi bare finde ham. Hallo? Hallo? Lad os lige tage nu. Der er vejen. Der er mega krig derovre. Jeg sidder fast her. Hallo? Nej. Jeg er lige ved at dø. Nej. Det er snyd, det der. Den der spinjitsu, det der spinjitsu-trick, det er vildt irriterende faktisk. Det vil vi ikke finde at sige. Alright, vi har bygget alle droppersne op på første salen her. Jeg siger, nu der har vi altså rimelig mange penge. Nu tjener vi altså rimelig godt med monetos her på kanalen. Så det vi skal have gjort nu er, at vi skal bygge vægterne op, så ingen kan komme ind i min dojo. Hvor mange penge er det? Nu har vi 3,5 millioner. 3,2 millioner. Okay. Derek. Ja. Det blev bare ved med det der. Sådan. Den røde katana er rigtig god. Når man laver det der spinjitsu, så er man helt vildt svært at dræbe. Hvis man har en røde katana som Gomkina, så er man altså, så kan man godt lige præcis klare det. Sådan der. Nu har vi 3,6 millioner. Vi skal have bygget til, de kan komme ind i mit dojo lige nu. For lige nu kan de komme ind ved at kravle op på taget, og så komme ind den vej. Men jeg er så småt i gang, kan I se, med at bygge alle væggene her. Så det er der, hvor vi er nu. By slanted roof. Hvorfor ikke? Det gør vi. Front detail. Oh yeah, baby. Corner wall. Det er det, vi skal bruge. Oh yeah. Det. Hvordan bygger jeg det næste her? By panel. 4.000. Sådan. Nu skal jeg noget wood wall. Sådan. Det er det, der skal til. Det er det, vi mangler. Det er det, vi bliver glade for der. Sådan der. Man bygger, så de ikke bare kan komme ind i Kompkins Bigs. Hov, det skulle vi ikke have haft det der. Buy panels. Vi har kun 1,3 millioner kroner tilbage. Det er så dyrt det her, det er helt vildt. Det koster så meget at bygge de her væg her. Det er helt crazy. Men vi laver ret mange penge nu. Så vi skal nok klare den. Sammen os to, det lover. Sådan der. Og så er der en etage tilbage, som er noget mindre set ud til. Så glæder mig lige til at se, hvad vi kan få der. Buy corner wall. Nu er vi løbet tør for penge. Nu, mens vi er heroppe. Så lad os lige tage den røde katana, så vi kan forsvare os. Så vi kan forsvare os mod de bæster, som er her inde på serveren. Sådan. Vi skal have den. Og den næste er den blå katana. Og så er der ninja, karma. Det ved jeg ikke hvad. Det skal vi også have. Vi skal have det hele. Jeg tænker, at vi køber det hele nu. Nu har vi alle droppersne. Så nu laver vi så mange penge, vi kan. Så skal vi have det hele. Vi skal da mega meget have det hele, mand. Lad mig få mine penge. Hvor mange penge tror jeg, vi har nu? Hvad står der? 3 millioner? 3,4 millioner? Det er også en slags penge. Det er også en slags penge. Det må man altså bare lige give os. Det sounds som spundne flammesvær. Det er i virkeligheden ikke særlig godt. Jeg har brugt den en lille smule, og jeg synes ikke, det er særlig godt. Men jeg har ikke prøvet den her nu. Og jeg har ikke prøvet den her nu. Så lad os prøve nogle af dem. Og så hvis vi tager vi tager et blå svær hernede. Det er rigtig godt i hvert fald. Den der, ved ikke lige, lægger vi der. Flammesvær. Den der væk der. Der. Okay, lad os tjekke vores våben ud. Vi har det blå svær. Vi har det blå svær. Åh ja. Vi har flammesværet. Åh ja. Shoo. Vi har den der. Den ser voldelig ud. Det er sådan, den er mega fed. Og så har vi den her. Det er dobbelt leer. Og så har vi selvfølgelig spisitio. Okay, lad os lige se, hvor mange penge vi har. Vi har 5 millioner penge på lommen. Vi har købt hele den her etage, næsten. Der mangler en ting, der koster 10 millioner. Det koster 10 millioner for en eller anden dum pynteting. Det ved jeg ikke lige helt, og vi... vi har ubudne gæster. Sådan. Ses. Nej. Så vildt irriterende, han kan. Det er vildt irriterende, den der. Kan du bare vade ind ad døren? Det er jo ikke særlig smart. Okay. Det vi gør er, vi bruger den mod ham. Prøv at se. Sådan. Han ved ikke, hvad der rammer ham nu. Kom her. Du er så færdig. Hvorfor tager han ikke skade? Hvorfor tager jeg skade, når han ikke tager skade? Kom her. Why? Hvorfor virker den ikke på ham? Det er vildt snyd. Nogen vil sige, det vildt sådan noget. Okay, vi går op på overetagen. Vi skal lige have vores penge med. Vi går op på overetagen, hvor alle de gode penge er. Hvor alle de gode våben er. Sådan, vi har 8,9 millioner. Lad os prøve at se, hvad vi kan købe. For det kunne være fedt, hvis vi kunne bygge Tycoon færdig. Så kan godt være, at vi mangler nogle pynteting og sådan noget, som koster helt vildt meget. Men hvis vi bare kunne bygge Tycoon færdig, sådan med væggen og sådan noget. Det ville altså være mega fedt. Så lad os prøve at se, hvor kan vi få væggen.
Bare slanted roof. I want to... Prøv at se, hvor dyrt det koster. 3 millioner for den der. 500.000 for det lille gulvtæppe. Det vil jeg ikke have. 3 millioner for front detail. Oh my god. Det koster så meget. Vi har allerede brugt der vores penge. Den er måske ikke god, den er. Se, nu kan Raskas ikke komme op. Det var ærgerligt, hva'? Nu er den totalt sikker, den her base, jo. Der er desværre ikke nogen dropper her. Vi kunne godt bruge nogle flere droppers, det må jeg nok sige. Vi har købt en blå cykel til 10 millioner. Det er mange penge. Vi har købt Earth Ninja til 500.000. Den skal vi da have, så. Earth Ninja Mask. Vi har gjort det. Den klæder mig super godt. Den klæder mig super godt. Det er den bedste mask, jeg nogensinde. Vi har gjort det. Vi har gennemført. Vi har ikke helt gennemført. Vi har mangler at købe alle de her pyntede ting heroppe. Men jeg tror ikke, der er nogen grund til, at vi køber dem, fordi tiden er også stået fra os. Hvis I godt kunne lide den her Takun, og godt kunne tænke jer at se mig spille flere af de her Takun. Det var en rigtig god Takun, synes jeg. Den var både pæn, og den gav sådan mening. Og der var ikke, der er nogen af dem, der tager helt vildt lang tid at gennemføre. Nogle af dem, der sådan, tager helt vildt kort tid at gennemføre. Alt passede godt i den her Takun, og den er pæn. Jeg synes, der er rigtig god Takun. Der er som altid links til den i beskrivelsen. Lignende noget, hvis I godt kunne tænke jer selv at tjekke ned. Uanset hvad du, så vil jeg gerne sige tusind tak for at I så med. Jeg håber, I er med meget. Vi ses i næste afsnit.